binomialfordelingen. Men først en kort introduktion til sandsynlighedsregning. Sandsynlighedsregning bruges til at udregne sandsynligheden for, at en bestemt hændelse ud af andre bestemte hændelser finder sted. Et eksempel på denne kunne være med et kortdæk. Et kortdæk indeholder 52 kort. Hvis man antager, at kortene ligger fuldstændig tilfældigt fordelt i dækket, må sandsynligheden for f.eks. at trække en spar S derfor være givet ved formlen her, hvor formlen så siger, at der er 1/52 sandsynlighed for succes. Og det er fordi vi har defineret det at trække en spar S til at være succes. Og det der ikke er succes er fiasko, så derfor må sandsynligheden for ikke at trække en spar S være givet ved den her formel. Og det er så 51/52. Sig at man så har to kortdæk, og vi definerer x fra forrige formel her, p af x er lige med fiasko, parentes er lige med 51/52. Her der definerer vi x til at være antallet af gange, som spar S trækkes, så x bliver et såkaldt stokastisk variabel. Og en stokastisk variabel er en værdi, som har en vis sandsynlighed knyttet til sig. I kort eksempel kan antallet af spar S'er, der bliver trukket, være den stokastiske variabel, og derfor er den i dette eksempel lige 2, fordi vi udregner sandsynligheden på 2 succeser. Måden man så udregner sandsynligheden for at trække 2 spar S, er så givet ved p parentes x er lige med 2, parentes er lige med 51/52 multipliceret med 1/52. Og hvis vi så har 3 dæk med 52 spilkort i hver, og vi finder sandsynlighed for at trække netop 2 spar S for 2 ud af 3 af disse dæk. Spar S er succes og betegnes i denne opgave som S, mens ikke spar S er fiasko og betegnes med I. Sandsynlighed for at trække netop 2 spar S er så givet ved de her formler her, som så kan omskrives til formlen hernede, fordi man skal egentlig bare lægge 3 af de her sammen, hvilket er det man gør i formlen hernede. I denne sammenhæng, hvor der kun er 3 sæt kortdæk, er det ikke særlig svært at regne sandsynlighed for f.eks. at finde netop 2 sæt kort, men i situationer, hvor det er svært at finde antallet af kombinationer mellem succes og fiasko, som for eksempel hvis man har 7, 8, 9 eller 10 sæt kort, bringer os videre til binomialfordeling. For når man har at gøre med en situation, hvor der kun er 2 udfald, enten succes eller fiasko, det bringer os videre til binomialfordeling. For når man har at gøre med en situation, hvor der kun er 2 udfald, enten succes eller fiasko, og hvor sandsynligheden for succes forbliver konstant under hele forsøget, kan man bruge binomialfordeling til at udregne sandsynligheden for at få et bestemt antal succeser. Sandsynligheden for at få et bestemt antal succeser er givet ved den her formel. Og det giver rigtig god, hvor P er sandsynligheden for succes. Denne fordeling giver rigtig god mening, hvis vi vender tilbage til kort eksempel, hvor vi havde 3 dæk. For her svarer px er lige med r, så til px er lige med 2. K, antal kombinationer her, svarer så til 3. Og pr svarer op til 1/52 opløftet 2. Og den sidste svarer så til 1 minus p opløftet i n minus r svarer så til 51/52. Et eksempel, hvor man kunne bruge binomialfordeling, kunne være i russisk roulette. I russisk roulette kan der sidde 6 mennesker rundt om et bord. Der bliver brugt en revolver med 6 løb. I 5 af løbene er der ingen kugle, men i et løb er der en kugle. Det er helt tilfældigt, hvor kuglen sidder. Hver person skiftes til at trykke på aftrækkeren, og når en person har trykket på aftrækkeren, snurres løbende rundt. Det er så hver gang. Hvis nogen bliver skudt, lægges der en ny kugle i pistolen. Så sandsynligheden for at blive skudt forbliver den samme under hele spillet. Spillet slutter først, når alle 6 har trykket på aftrækkeren. Man kan så bruge formlen for binomialfordeling til at bestemme sandsynligheden for f.eks. at netop en bliver skudt. Vi definerer sandsynligheden for at blive skudt til at være succes, hvilket betyder, at der må være en 6/6 sandsynlighed for succes. Og sandsynligheden for at netop en bliver skudt, hvis vi sætter tallene ind i formlen, er således 40%. Vi kan også bruge den til at udregne, hvad sandsynligheden for at 0 bliver skudt. Og den er så givet ved denne formel. Det er så givet ved den her formel, og man kan så se, at der er 33% sandsynlighed for, at ingen må lide i denne frygtelige leg. Det er dog ikke det eneste, man kan bruge binomialfordeling til. Man kan faktisk også bruge det til at bestemme sandsynlighed for at få mindst et bestemt antal succes eller fiaskoer. Dette kan man gøre med denne formel.
Hvor A er den mindste værdi for succes, som man vil have, og den mindste stokastiske variabel, om du vil. Det som den her formel essentielt set gør, er at sætte alle naturlige tal ind i formlen, alle naturlige tal mellem A og N ind i formlen, og lægger så resultaterne sammen. Hvis man skal kæde det sammen med eksemplet med russisk roulette, kan man bruge den her formel til for eksempel at regne ud, hvad sandsynligheden for, at mindst én person i spillet dør. Og heraf så n, som er mindste værdien, n er største værdien. Det kan så sættes ind i formlen, og det sidste således, at sandsynligheden for, at mindst en bliver skudt, er 66,5%.